Formålet med forsøget, det var, at vi fik 7 forskellige karbonhydrater, hvor vi så skulle ind og analysere på, hvad det var for nogle. Og der havde vi så 6 underkategorier, vi kunne få. Det er en carboxylsyre, altså hvor det er en CH-binding, en karbonhydrid, hvor der er en OH-gruppe i enden, og en O-gruppe, dobbeltbinding til O. Så har vi en aldehyd, som er, den tegner vi lige senere, og det gør vi også med keton, det skal vi lige have forklaret, når vi forklarer foreningsbånd. Ellers kunne det være en primær, sekundær eller tertiær alkohol. Yes. Måden man så gjorde det på, det var, at man startede med at tage en carboxylsyreprøve, som var bestemt positiv, så var man sikker på, det carboxylsyre. Derefter så tog du den hedder 2,4-dinitrofenylhydracinprøve. Hvor du så, hvis det var positivt, så kunne du så gå over og lave en prøve, eller så vidste du, det var en aldehyd eller keton, og så kunne du så lave foreningsbånd for at bestemme, om hvad for en af dem det var. Og hvis det var negativt, så vidste du, det var en primær, sekundær eller tertiær alkohol, hvor du så kunne lave de her prøver. Du startede med Beckmans, negativt så var det tertiær, positivt så kunne du lave 12 reagensglas, og så dampte det over i Beckman, og så har du så, skulle du så bestemme, om det var en primær eller sekundær alkohol. Yes. Jeg skal fortælle noget carboxylsyre. I carboxylsyreprøven, der har vi noget natriumhydrogenkarbonat i opløst vand. Det blander vi så med den ukendte prøve. Og det der så sker, det er, at hydrogen fra syren, den går i forbindelse med vandet, og så får vi så noget og det bliver så til en oxonium. Her der har vi carboxylsyres generelle funktion, og det der så egentlig sker, det er, at hydrogenkarbonaten den går i forbindelse med vores oxonium, og ud fra det, der får vi så kulsyre. Og så ud fra, om prøven den bobler, så kan vi så se, at det er carboxylsyre, hvis der er bobler i prøven. Den vi så laver her, den næste prøve, man så laver, hvis carboxylsyreprøven den er negativ, det er en 2,4-dinitrofenylhydracinprøve. Og den går ud på at teste, om der er tale om en carbonylforbindelse. Og carbonylforbindelser, det kan enten være ketoner eller aldehyder. Forskellen på ketoner og aldehyder, det er, at i keton, så sidder den dobbeltbinding mellem et C og et O, som der skal være i en carbonylforbindelse. Det sidder inde midt på kæden, hvor det i en aldehyd, der sidder uden for enden. Men det er i bund og grund det samme. Det der sker her, det er, at du har her der har du så din keton, som i det her tilfælde, der er bare skrevet generelt op, det er R1 til C til R2, og så med en dobbeltbinding til O, så går du ind, og så kobler du den til din dinitrogenfenylhydrazin, hvor du så har den her, der har du så dine 2 N og R3 på, og så har du 2 her. Det der sker, det er, at der sker en kondensation. De 2 H'er, som er her, og det O her, de går ud og bliver til en H2O, og så kobler den så sammen, som man kan se her. Du har stadigvæk den grundlæggende, altså N, og så H og R3, men så kobler den sammen, det der sker, det er, at den dobbeltbinding til O'et, den bliver opløst, og så kobler den sammen med C her i stedet for. Og det er så det, der sker. Det vi har her, det er det, man kalder en hydrazon, og det er tungt opløseligt, og det vil sige, at det skaber noget gulbundfald, hvorpå man så kan se, at at den er positiv. Den eneste forskel, der er på en keton og en aldehyd, det er bare, at i aldehyden, der sidder OH-gruppen ude for enden, så det vil sige, at fjernebare her er 2, der står her. Og så får du så princippet præcis samme reaktion. Ja. Efter dinitrofenylhydracinprøven, hvis den er positiv, så ved vi enten har en keton eller et aldehyd. For at finde ud af, om det enten er et keton eller en aldehyd, så skal vi tilsætte noget foreningsvæske til den. Og det vil sige her, det er en reaktion mellem en aldehyd og foreningsvæske. Og det der sker, det er, at KO2-ionerne her de bliver reduceret til KO1-ioner. Og aldehyden den bliver oxideret til en carboxylsyre. Og så fordi det hele det foregår i en basisvæske, så vil hydrogen her, den vil binde sammen til noget jord. KO1-ionerne, de
dannet rødt bundfald, og når det sker, så ved vi, at vi har en aldehyd. Hvis dinitrofenylhydrazinprøven er negativ, så ved vi, at vi kan gå videre til en Beckmanns prøve, og så ved vi, at det enten er en primær alkohol, en sekundær alkohol eller en tertiær alkohol. For at finde ud af, om det er en primær, sekundær eller tertiær alkohol, så går vi ind og oxiderer på alkoholerne. Man kan se, at den er positiv, hvis de primære og sekundære carbonskiller der er stadig intakte efter oxidationen, mens den tertiære alkohol, der vil den være fuldstændig forbrændt, fuldstændig opløst efter oxidationen. En anden måde, man kan se, at den er positiv på ved de primære og sekundære alkohol, det er, at der vil ske et farveskift fra orange til mørk. I prøve 1, det var så Beckmanns blanding, fik den til at være positiv. Her der har vi så bare lige den umiddelbare oxidation, det er ikke den komplette. Det vi kan se her, det er, at det hvor alkoholen den går til at være en keton, eller fra at være en alkohol til en aldehyd. Ved oxidation af primære og sekundære alkoholer fra alkohol til aldehyd, der starter vi så med at finde grundelementerne, hvorefter vi så finder oxidationstallene for C og CR. Man kan nu se, at vi har fundet oxidationstallene. For at finde oxidationstallenes beregning, der har vi sat C-atomerne oxidationstal til at være med i grupperne CH2OH og CH. Det gør vi, fordi at vi tillader os at se bort fra metylgrupperne, og derefter så regner vi egentlig bare videre på redoxreaktionen efter normen. Ja. Her kan man se, at vi er nået frem til det endelige i redoxreaktionen. Den her, man kan se, at der er sket et farveskift. Den er gået fra orange til grøn her. Og det farveskifte, det viser egentlig, at Beckmanns blanding, den er positiv. Den viser, at alkoholen egentlig er blevet oxideret. Da den var negativ i Tørners reagens, så ved vi, at det er en sekundær alkohol. Og da vi ved, at den er 50 gram per mol, så har vi kunnet finde ud af, at det er propan 2-ol. Yes. I prøve 2, der er den negativ i kapsylprøven, men så er det positiv i den her dinitrofenylhydrazinprøve. Og det der sker, det er, at du tager enten din, nu ved vi jo så, er det enten en keton eller en aldehyd heroppe. Det vil sige, at vi har der det her R med sin dobbeltforbindelse til O. Så går det ind i her, reagerer her med N'et, går, laver den her over, som er den her hydrazon, som giver det her bundfald. Og det er så i princippet bare, der skal det blive til vand. Der er ikke så meget andet i det. Ja. Det der så sker bagefter, det er, at vi så laver fælingsvæske på den og finder ud af, at der er den negativ. Og det vil sige, at det er en keton. Så fik vi så at vide, at molarmassen den er så 58 gram per mol. Og ud fra den, så regner ud, at det er så propanon, som er propan med eller propan 2, hvor det så er propan med en dobbelt på den venstre side. Det her, det er så den ukendte prøve nummer 3, og den er negativ i både carboxylsyreprøven, i dinitrofenylhydrazin-testen, og i den hedder Beckmanns prøve, og derfor så ved vi så, at det er en tertiær alkohol, og vi får så at vide, at den molarmassen, den er 88 gram per mol, og derfor så må det så være 2-metylbutan-2-ol, som ser sådan. Yes. Den fjerde prøve, den var negativ i carboxylsyreprøven. Den var så også negativ i 2,4-dinitrofenylhydrazinprøven, hvor den så blev til gengæld positiv i Beckmanns prøve og Tørners reagens, så vi kunne derfor sige, at det er en primær alkohol. Og ud fra det, der kunne vi så med molarmassen, der kunne vi så finde ud af, der kunne vi så navngive den, og vi fandt ud af, at det var butan 1-ol.
Her der kan man så se reaktionsskema, for det er en primær alkohol, den kan reagere i. Her der har vi så Beckmanns prøve, og det der sker her, det er at det går ind og reagerer, og så bliver det til en aldehyd. Så fik vi den positive. Her der har vi så Thollens prøve, og det der så sker her, det er bare at den går fra aldehyd, som er ved Beckmanns prøve, til at blive en carboxylsyre, og det gør den jo, fordi at en primær alkohol, den kan man oxidere 2 gange. Her der er den ukendte prøve nummer 5, og den var negativ i carboxylsyreprøven, så ja, der kan vi konkludere, at det ikke er en carboxylsyre. Den var også negativ i 2,4 dinitrophénylhydracinprøven, hvilket betyder, at den ikke indeholder en carbonylgruppe, så derfor kan vi sige, at det er en alkohol. Så var den så positiv i både Beckmanns og Thollens prøve, og derfor skal vi så sige, at det er en primær alkohol. Og så er det egentlig bare det samme, præcis det samme vi har gjort som op i ukendt prøve nummer 4. Så ud fra molarmassen, som er på 46 gram per mol, der kan vi så finde ud af, hvad stoffet er, og det er altså etanol. Her har vi så den 6. ukendte prøve, og den var negativ i carboxylsyreprøven. Så tog vi den med i 2,4 dinitrophénylhydracinprøven, og den var positiv. Det betyder, at den enten er en keton eller aldehyd. Så i fældningsprøven, der var den også positiv. Og der kan vi så også se reaktionsskemaet nede i fældning. Og den er positiv, hvilket betyder, at det er aldehyd. Og vi fik oplyst, at molarmassen det var 44 gram per mol. Og ud fra det kan vi så finde ud af, at det er etanal, som vi kan se her. Det vi har her, det er jo så den første carboxylsyreprøve. Og det der sker der, det er at det første der sker, det er at det H, som ligger på carboxylsyre her, det ligger som en ion i stedet for, som en oxonium herude, H3O+. Det der så sker, det er at det går ind og går i forbindelse med det her hydrogenkarbonat, hvor der så bliver dannet, her hvor der bliver så dannet, kulsyre her. Grunden til, at man så kan se det som gas, det er så, at den her kulsyre, det går ud og danner vand, og så danner det CO2, som så bliver en gas, så man kan se de bobler. Jeps. Det der så sker, det er, at den vejer, vi får at vide, at den vejer 60 gram per mol, og derfor så må det så være etansyre, eller så ser sådan noget, der hedder CO3COH. Så er vi så nået til konklusionen, og vi kan konkludere, at ud fra den her prøveskema, der kan vi identificere primært, sekundære og tertiære alkohol og ketoner, aldehyder og carboxylsyre osv. De ukendte stoffer, det er nummer 1. Det var en sekundær alkohol, og den hedder propantorol. Nummer 2, det var en keton, og den hedder propanon. Så har vi nummer 3, det var en tertiær alkohol, og den hedder 2-metylbutan 2O. Og både nummer 4 og 5, det var et primære alkoholer, og det var butan 1O og etanol. Så nummer 6, det var et aldehyd, og den hedder etanal. Og så til sidst har vi nummer 7, som der er en carboxylsyre, og den hedder etansyre.